Jeg vil starte med at fortælle kort om de store pandemier, så vil jeg blande dem med lidt teori derefter, lidt omkring, hvordan vi kan reducere risikoen, og så vil jeg fortælle om to epidemier. En epidemi, som kun blev til en epidemi, man kan diskutere lidt, SARS, men den kunne være blevet rigtig slem. Og så vil jeg fortælle om influenza, som jo er den evige trussel. Inden så skal vi lige have nogle ganske få begreber på plads. Hvornår snakker vi om en epidemi? Det skulle man tro var ret let. Der er forskellige definitioner. Den letteste definition det er, når hyppigheden af en smitsom sygdom i en befolkningsgruppe er højere end forventet i en given periode. Så er det jo faktisk sådan, at man kan også sige, at det er en fordobling af sygdomstilfældene inden for en given periode. Det ser man jo meget tydeligt af den graf, der er til højre. Det er koleraepidemien i 1853. I kan se, at den løb over et par måneder. Det ved jeg ikke, om I ser. Det skulle I kunne se. Over et par måneder, og den har jo den her helt flotte klokkeformede form. Pandemier, det er, når man har en epidemi, der breder sig over to eller flere kontinenter. Så det er relativt simpelt. De store pandemier, vi snakker om, er pest, kolera, kopper, TB, syfilis, influenza og HIV AIDS. Og der kan I jo godt se, at der er også virkelig stof til mange foredrag, hvis man vil det. Så kan man krydre det lidt med lidt kogalskab og lidt andre ting, hvis man vil det. Men det skal jeg nok lade være med. Men jeg vil bare gå i gang med ganske kort med nogle af de gamle store. Da jeg er i det her meget agtværdige selskab, så synes jeg, at vi skulle ligesom sætte det hele lidt i relief. Den unge tænksomme mand, der sidder der i haven, kender I jo godt. Det er Newton. Men ved I, hvorfor han sidder i haven? Hvad? Der var pest, og Cambridge var lukket, og derfor blev han boede han hjemme, og så sad han der, og han beretter selv, at han fik ideen ved at se det der æble falde. Pesten, den kom til Europa i 1347, og den kom gentagne gange helt op til 1750. Pesten er en gammel sygdom. Den har fandtes i Mellemøsten og i Orienten siden oldtiden. Og man har i hvert fald godt kendskab til tre typer pest, som var henholdsvis i Athen og den justinianske pest, som var i Konstantinopel efter Kristi fødsel, og så den sorte død, som jo ramte Europa i 1347. Blev bragt op fra til Italien og så videre op i Europa, og den kom fra Konstantinopel og igen måske over fra Kina. Pesten i 1347 til 1352, den udryddede en tredjedel af Europas befolkning, antager man. Det svarede til 25 millioner mennesker. Og som sagt var der gentagende udbrud op til 1750. Og i 1711, der dør en tredjedel af Københavns befolkning. Det vil jeg fortælle lidt om. Læg mærke til billedet her. Vi ser, tror jeg, til venstre, en, der får skåret ikke en byld, men det er en hævet lymfeknude, som er inficeret med pestbakterier. Og det er byldepesten. De bylder, man taler om der, er i meget høj grad de hævede lymfeknuder. Så kan der også komme sekundære bylder efterfølgende. Bakterierne kan også brede sig til blodet, så får man det, der hedder septisk pest, og det dør man af meget, meget hurtigt. Og endelig findes der en tredje form. Hvis bakterierne har spredt sig til lungerne, så kan man hoste pestbakterier ud af lungerne, og så kan pesten faktisk smitte luftbåren. Det kom jo til at præge hele epoken her. Det er den sene middelalder, den tidlige renaissance. Der er de her vidunderlige illustrationer af dødedans, og det her det er dødedansen i Tallinn. Det er den samme kunstner, som har lavet døden i Lübeck, som jo forsvandt, fordi de allierede bombede, så den har man ikke mere, men man har hans Noctes billede der fra hvad hedder det, Tallinn. Og det man kan se, det illustrerer jo, at pesten den tager både kardinaler og hvad hedder det, adelige skønne jomfruer. I Danmark har vi også lidt, det er ikke helt så flot, men det er meget, meget godt at tænke lidt på.
Man kalder de her billeder Momentum Mori, og det her det er jo fra Brejninge Kirke, malet 1375. Vi ser de tre konger over til venstre, og så ser vi tre døde konger til højre. Og på bannerne fra de døde konger står der, hvad I er, var vi. Hvad vi er, bliver I. Så det kom jo til at præge hele epoken. Det var sådan, at befolkningstallet i Europa fra 1250 til over 1700 var mere eller mindre, i Danmark var mere eller mindre stabil. Vi lå med en befolkning, antager man, på omkring 1 million indbyggere. De store epidemier bevirkede, at befolkningen simpelthen ikke kom til at vokse. Her har vi et billede af en pestpatient, en nutidig pestpatient, fra Indien. Man kan se, at han er blevet bidt på maven af en loppe, og bidet er inficeret, og så har jeg sat en pil på en hævet lymfeknude oppe i det, der hedder armhulen. Sådan en dreng som ham, han kan godt overleve, hvis han får antibiotika, og hvis han er heldig, kan han også overleve uden antibiotika. Det billede over til højre, det er, når pestbakterien har bredt sig med blodet, så kan man få simpelthen stoppet blodårer. Der kan ske noget, der hedder disseminerede intravaskulær koagulation. Det skal ikke komme ind på, om blodårerne stopper, og man får helt nekrotiske lemmer. Det kan man også se efter meningitis. Det er måske derfor, at det hedder den sorte død. Pestens årsag, ja, det ved vi fra 1893 eller 94, hvor der var en epidemi i Hongkong i 1894. Ved den epidemi, der så man en tydelig sammenhæng mellem døde rotter og fandt ud af, at rotteloppen den forlod de døde rotter og sprang på mennesker og bragte så pestbakterierne med. Nu er det mærkeligt bare det, at de der døde rotter er overhovedet ikke beskrevet i pestepidemierne fra 1347 til 1750. Overhovedet ikke. Nogen steder. De er beskrevet i den justinianske pest, så vi ved i dag faktisk ikke, hvorfor pesten smittede i Europa. Og der er lavet mange modeller, om det passer det der med rotterne, og man kan ikke rigtig få det til at passe. Og måske var det også sådan, at de humane, det er den sidste teori, at de humane lopper kunne transmittere pestbakterier, måske kommende fra en rotte, og så derefter fra menneske til menneske. Pesten i København i 1711 kan I se begravet her i Vor Frue Kirke. Det er fra et arbejde, som Carl Erik Frandsen har lavet. En tredjedel af Københavns befolkning dør. Igen ser vi et billede af en, der står og snitter i en by. Det stammer ikke fra København. Hvis vi ser på dødeligheden i København i Vor Frue Kirke, så kan I se, at pesten det er ude til højre. Den rammer voksne, det er den sorte graf, og den rammer og selvfølgelig også børn, men den rammer både voksne og børn. Det er det, der er budskabet med det. Det, jeg synes er så spændende, det er, at der er nogle andre kurver for de foregående år. Og der kan I se, at i 1706 der er der mæslinger med en overdødelighed hos børnene. I 1709 er der kopper med en overdødelighed hos børnene. Mæslinger og kopper var børnesygdom dengang. Og det kommer jeg ind på lidt senere. Hvorfor forsvandt pesten fra Europa? Ingen ved det. Isolation af syge og smitteudsatte betød måske noget. Det kan også være, at pestbakterierne ændrer sig. Det vides ikke, men man regner med, at tiltagene omkring isolation af de smitteudsatte har været af stor betydning. Vi oprettede der også karantænestationer, og her er der to eksempler på det. Der er karantænestationen på Utterøje ved Kristiansand. Det var faktisk karantænestation fra Danmark, Holsten og Norge i perioden 1804-1914. Så der samlede man, hvis skibe havde syge passagerer ombord, så skulle de lægge ind til karantænestationen, før de fik lov til at sejle videre. Forud for det, der havde man en karantænestation på Saltholm fra 1709 til 1715. Det er nok lidt sådan, ligesom med så mange andre ting, at når det går lidt i glemmebogen, så glemmer man helt og det der med karantænestationerne, og så pludselig opstår der et problem, og så kaster man sig ud i det igen med at få dem etableret. Jeg forlader pesten og går til Eckersberg. Hvorfor går jeg til Eckersberg? Eckersberg døde af kolera i 1853,
under den store koleraepidemi i København. Og det her, det er taget lige ude i min baghave. Jeg bor tæt ved Dyrehaven. Det er ude ved Torbæklågen, og der står en masse hvidtjørne, og de hvidtjørne, de er godt 100 år gamle. De blev nemlig plantet på kolerakirkegården. Man kørte lige ud af København, lavede nødkirkegård ude i Torbæk, plantede hvidtjørnen ovenpå, med den idé, at så kunne man måske også slippe for gravrøver og dyr og den slags ting, og det var den her hvidtjørneart med nogle rigtig store vemmelige torne. Og de står der stadigvæk i hvidtjørne. Så. Men ellers så var pesten jo koleraen jo forfærdelig, og der blev oprettet kolerlejr der ved Amager Torv ved Vesterport. Og koleraen huserede helt fra starten i Europa omkring 1817, og helt op til 1915 var der kolera. Der var i alt 7 epidemier, og Danmark bliver så ramt rigtig hårdt i 1853, hvor 5% af befolkningen dør. Koleraen, det er en sygdom, som man kan se, hvad det kan gå ud på her. Der har vi kolerasengen fra Bangladesh. Læg mærke til, at der er et stort hul i madrassen, der hvor sædepartiet er. Og det er fordi, at det kolera gør, det er, at man får vanvittige diarréer, og man bliver simpelthen fuldstændig udtørret af koleraen. Man kalder det risvandsdiarréer. Det er det rene vand, kun med en lille smule gryn i, der løber ud af en, og man dør af dehydrering. Og så er det meget praktisk, så man ikke skal skifte lanerne hele tiden, at det lige kan fare derigennem. Hvad er det nu, der var årsag til det her kolera? Ja, vi har et billede her af, hvor koleraen ramte hårdest, og det var i to områder. Det var i Nyboder, det røde, og så var det ude på Christianshavn. Og der var boligforholdene, de sanitære forhold også dårlige, og der var også noget vandforsyning der, som kunne tyde på, at de to områder blev forsynet med noget vand, som ikke havde været fuldstændig rent. Smitter kolera kun via vand? Nej, det kan også smitte fra patient til patient. Og specielt dengang, hvor man ikke vidste, at det var bakterier, der kunne man sagtens overføre koleraen fra person til person, snavset hen og madvarer og alt muligt andet. Men de store udbrud bliver altid startet af forurenet vand. Koleraen er berømt, fordi John Snow i 1854 kortlagde årsagen til koleraen. Han lavede et kort over vandforsyningen, og hvor der var koleratilfælde. Koleratilfældene, de er markeret med de der sorte brikker her på bykortet, og vandposten er også illustreret der. Jeg tror, det er den, der er her. Vi har vandposten der. John Snow, han var, var den første epidemiolog, siger man. Han brugte de metoder, vi bruger den dag i dag, når vi skal kortlægge epidemier. Man tager en rekord, prikker sygdomstilfældene op, og så går man videre derfra. Jeg vil forlade koleraen. Det her, det er lidt af en tour de force, men jeg håber, I er med. Fordi nu vil jeg gå over til Lady Mary Worsley Montagu. Tror jeg nok, hun hedder. Ved I, hvem hun er? Hun er en fantastisk dame. Hun var ambassadørfrue, kom i 1717 til Istanbul. Hun var højt uddannet. Hun var fantastisk til at skrive. Skrev nogle breve, som er blevet publiceret, bøger. Altså brevbøger, kan man sige, er hende samlet af hendes breve. Og hun var i øvrigt gudskøn, lige indtil at hun fik kopper i 1715. Og derefter måtte hun have slør på resten af tiden. Hendes bror døde også af kopper. Men hun var ambassadørfrue i Istanbul, og i Istanbul, der så hun, hvad tyrkerne gjorde. Det her, det er altså før man startede vaccinationerne, før Jenner. Tyrkerne, de tog kopper fra koppepatienter, som var 4-5 dage hen i forløbet, måske lidt længere, skorperne var ved at være tørre, og så inokulerede de dem på deres børn. Simpelthen kradsede dem ind i huden. Gik det godt som regel? En gang imellem gik det galt, men det var i hvert fald meget færre, det gik galt med, end med de rigtige kopper. Denne variation tog hun med tilbage til England, og hun fik den engelske prinser violeret, og så var hun i øvrigt fantastisk på alle mulige andre områder også. Hun skrev hjem i sine breve, at hun deltog i de der tyrkiske bade sammen med de tyrkiske kvinder, og de tyrkiske kvinder, de sagde, hvor har I nogle onde mænd, I englændere?
Og det var fordi engelske kvinder, de gik med korset. Og de havde aldrig set noget så modbydeligt som sådan et korset. Læs om hende, hun er fantastisk. Kopper er jo beskrevet de sidste 3.000 år. Og det er med kopper ligesom med pest. I hvert fald med pesten, det glemte jeg at sige, den kan I jo finde i Bibelen. Der er jo ganske mange med byller i Bibelen. Og de er også blevet forklaret med nogle andre ting, men for mig er der ingen tvivl om, det er pest, fordi så udbredte bylleangreb er der ikke noget andet, der giver en pest. Men kopper er også en rigtig gammel sygdom, og i hvert fald fra 1600 til 1800, der er det sådan, at hver 5% af hver fødselsårgang dør af kopper. 5-10%. Den kommer som epidemier hver fjerde år, og 90% af dødsfaldene er hos børn under 10 år, som udtryk for, at det simpelthen er en børnesygdom. Hvis vi nu ser på, at kopper er ikke rart at se på, men det vi skal se på, det billede over til højre, det viser, hvad der skete, da man begyndte at vaccinere mod kopper, og det er fra Stockholm, hvor man havde rigtig gode data, og man kan se, at der var før det, der var der en, med sådan et par års mellemrum, en 7-8.000, 5-7.000 dødsfald af kopper, så introducerer man vaccinen, og dødsfaldene forsvinder simpelthen, stort set. Og man når meget hurtigt op på en ganske betydelig dækning i vaccinedækningen, det kan I se her. Det er en dækning helt op mod de 90%, 80-90% af alle børn bliver vaccineret. I Danmark bliver vaccinationen indført i 1801, tror jeg det var, deromkring. Og det er altså Jenners vaccine, det man starter med, det til de store programmer. Så hvad gjorde, at kopper kunne kontrolleres? Ja, det var vaccination, det var isolation, det var kontaktopsporing. Det sidste koppetilfælde, vi havde i Danmark, var i 1970. Og der ser vi her teltlejren inde på Blegdamshospitalet. Og dem, der sidder i teltlejren, det er glade studerende, også nogle læger, kommende læger, ellers nogen, der har været til fest ude på DTU sammen med den koppepatienten. Og der var ikke et eneste tilfælde blandt alle de hundredvis af personer, der havde været udsat. Det var fordi, at koppepatienten formentlig var fanget så tidligt i stadiet, da han var derude på DTU, at han ikke havde bragt smitten videre. Ja, skal vi tale om noget helt andet. J.P. Jacobsen, hvorfor skal vi snakke om ham? Han døde af tuberkulose. Han blev, hvor meget kan det blive, 38 år gammel og døde af lungetuberkulose. Og J.P. Jacobsen er måske ikke så kendt i dag, men han var sin periodes største forfatter og digter, var kendt, meget, meget kendt i udlandet. Alle kendte ham i udlandet, af de store. Altså. Schönberg, den tyske avancerede komponist, skrev et musikstykke over Gurliederne, som J.P. Jacobsen havde lavet, og det blev meget rost i Tyskland. Han var virkelig stor, men han døde af tuberkulose. Så har jeg lige nævnt John Keats her. John Keats er anses jo for at være en af Englands største poeter. Han nåede at blive 26 år gammel. Han var først blevet læge, og så fandt han ud af, at det var sgu for kedeligt, det der med at være læge. Han ville hellere være poet. Og det blev han, og det fik han lov til at være i nogle år. Og det han siger her, det er, I know the color of that blood. I cannot be deceived in that color. That drop of blood is my death warrant. I must die. Og det han så, det var med den åbne lungetuberkulose. Når blodkarrene begynder at briste, så får man arterielle blødninger fra lungerne. Det er det røde blod. Det er helt flotte, lyserøde blod. Og han vidste som læge, at når man så det, så var man fortabt. Det var kun et spørgsmål om tid, inden man var død. Tuberkulosen er jo en fuldstændig forfærdelig sygdom. Vi ser her Brontë-familien. Brontës søskende Charlotte, Emily, Stormfulde Højder har I hørt om. De var 5 søskende, der døde alle sammen af tuberkulose. Og det var endnu mere tragisk, når man fandt ud af, hvorfor de døde. Nogle var selvfølgelig, havde nok smittet hinanden, men de blev sendt på en forfærdelig kostskole, de her meget, meget begavede piger, hvor de blev smittet.
Og ja, Danmark har også gjort sig kendt. De her billeder kender alle tuberkulosefolk i hele verden. Det er Ejner Nielsen, de hænger inde på Statens Museum for Kunst. Det venstre billede hedder den syge pige, og det højre billede, det hedder, og i hans øjne så jeg døden. Ejner Nielsen var symbolist, og man behøver ikke at tolke ret meget. Han sidder på en bænk, ham der, der ligner en kiste. Det passer også meget godt, for han havde tuberkulose. Hun ligger der ved brændeovnen og dør i øvrigt. Vi ved, hvem hun er. Hun dør nogle få måneder efter det der maleri er lavet. Og hun har det typiske tegn for tuberkulose, der også hedder den hvide død. En meget, meget svær anemi og en fuldstændig udmagring. Så går vi videre til næste sygdom, syfilis. Meget kort. De her to personer, Al Capone havde syfilis, Karen Blixen havde det formentlig ikke. Men det gør ikke desto mindre, er det sådan, at syfilis var også en epidemi, opstod i 1492, forventeligt 1492, for man tror, den kommer med Christopher Columbus tilbage til Europa, så godt man ved. Der er også andre teorier. Den rammer så en Neapel i 1494 som kæmpe epidemi, hvor den franske konge eller kejser belejrer Neapel, men må ophæve belejringen, fordi der udbryder en stor syfilisepidemi. Det er lidt mærkeligt med syfilis, for det havde en meget høj dødelighed på det tidspunkt. Det billede, vi har over til hvad hedder det, mortaliteten er 10%, men det vi snakker om, det er ikke den akutte mortalitet. Det er, hvis man bliver smittet med syfilis og aldrig bliver behandlet, så har man en 5% risiko for at dø af det. Det højre billede er også interessant, for det er fra 1495, og det viser Albrecht Dürer, eller et tryk af Albrecht Dürer, den meget, meget berømte tyske kunstner. Og det viser en landsknægt med syfilis. Og det er det første illustration af en syfilispatient, og så er det ovenkøbet lavet af Albrecht Dürer. Og det er jo ret imponerende. Og så er der jo den opmærksomme tilskuer vil jo se, at der står 1484 op og over. Hvorfor gør der det? Ja, det var fordi i 1484, der stod planeterne stod helt forfærdeligt. Og derfor antog man, at epidemien var startet sådan. Så kommer vi til det her, det gjorde jeg jo sådan lidt mere farvet. I skal nok få noget, der er sådan lidt mere, går ind, lidt mere i dybden. Nu tager vi sådan lidt teori her, og så må I skal nok gøre det hurtigt. Man snakker om, at målet for smitbarheden af en sygdom, af en infektionssygdom, det taler man om basic reproductive rate. Og det betyder bare simpelthen antallet af personer, som den syge smitter i en population, der er fuldstændig modtagelig. Det vil sige, hvis vi aldrig har set sygdommen før, og bliver udsat for en person, der har en smitsom sygdom, hvor mange af os vil så blive smittet. Og det er simpelthen det afhænger selvfølgelig af mange ting, hvordan kan sygdommen smitte og antallet af kontakter til den syge. Hvis der er ikke nogen, der kontakter, så er der ikke ret mange, der bliver smittet osv. osv. Og hvor længe den syge smitter. RO skal selvfølgelig være over 1, for at man kan få en epidemi. For der, i hvert tilfælde skal jo i gennemsnit mindst smitte 1, før man kan få bragt det videre. Hvis vi ser lidt på, hvad det er for nogle sygdomme, vi taler om, hvad deres RO er, så kan vi se her, og jeg håber, I kan læse det, at åben lungetuberkulose, det skal man altså holde sig fra at være i nærheden af. Det har en RO på 10-15, og det er næsten lige så højt som mæslinger, som er den mest smitsomme sygdom, ellers man kender. Og så har man ellers sygdommene dernede efter, og så noget fredeligt noget som influenza, det ligger med 2-4 stykker op til 10. Jeg skal ikke gennemgå alle de her Ebola-case, der ligger ned, og den er simpelthen ikke særlig smitforholdende. Der skal man bare holde sig for kropsviskerne, så bliver man ikke smittet. Alle dem, der er grønne på skemaet, er jo dem, vi kan vaccinere imod. Det synes jeg i og for sig er ret tankevækkende, at de mest smitsomme sygdomme, dem kan vi vaccinere effektivt imod, mere eller mindre effektivt. Der er noget, der ikke er helt så effektivt. Tuberkulose, vil man så sige, kan vi ikke også vaccinere mod det? Jo, det kan vi, men vaccinen er ikke særlig god. Det andet, som man også lige skal holde sig for øje, det er, at det her sygdom smitter, betyder ikke nødvendigvis, at de alle sammen er lige farlige og lige svære at kontrollere.
Vi har op ad y-aksen R, O, eller R0 hedder det, og der kan vi se, at hvis man tager sådan en sygdom som SARS, som står over til venstre, og kopper, det er smallpox, så har SARS et smidt almindeligt SARS 3-4, og kopper har der en 7 stykker. Men de smitter først, når der er udtalte symptomer. Og det vil sige, at de er jo ret lette at kontrollere. Man skal bare sørge for, at de personer, der er syge, de bliver isoleret. Omvendt har vi over i den anden ende HIV. HIV-personerne ved man ikke er smittet, medmindre man undersøger dem, og det gør vi jo heldigvis i dag. Så kan man jo ikke se, at de er smittet, og de kan jo rende rundt og smitte. Så det over i den anden ende, der hjælper isolation ikke noget i den sammenhæng. Ja, det var der nok nogen, der ville foreslå, at det gjorde, men det gør det altså ikke. Og så har man så influenza, som smitter fra cirka en halv dag, måske en dag, før man bliver syg af influenza, og så med de første næste 3-4 dage. Når man skal kontrollere sådan nogle epidemier, så skal man selvfølgelig gøre en hel masse ting. Man skal for det første lave en sygdomsdefinition, og det er meget vigtigt. Så skal man lave det her kort med udbredelse og risikogrupper, og så kan man så gå i gang med de tiltag, der er passende til den pågældende sygdom. Jeg vil ikke gå i detaljer med det. Jeg skal også nok spare jer for epidemilovgivningen, fordi nu går vi ind og siger, hvad vi gjorde i den danske samfund for at have styr på det. Og der har vi en hel lovgivning omkring det. Og noget af det, som I måske ikke ved, det er, at vi har officielle epidemikommissioner. Og så lyder man næsten, som man er helt tilbage i gammel tid. I hver eneste region er der en epidemikommission, der består af en politidirektør. Det er manden, der har myndighed og leder epidemikommissionen. Der er en embedslæge, en dyrlæge, ja, du ved ikke embedslæger mere, tror jeg, nu hedder jeg jo, det, jeg tror, de er Sundhedsstyrelsens overlæge, og så er der en dyrlæge, så er der en for told- og skatteforvaltningen, og en repræsentant for det regionale sygehusberedskab og beredskabsstyrelsen, og så er der tre af regionsvalgte medlemmer, som oftest er læger. Og den kommission, hvorfor har man dog sådan en? De har kun i realiteten et meget væsentligt forhold. Det er, at de overfor nogle sygdomme, som kopper, pest, ebola, lasser, marbu og sådan nogle, og så en række andre sygdomme, og ophobning af alvorlig sygdom af ukendt årsag, der kan de gøre noget. Så i virkeligheden er det sidste med ophobning af alvorlig sygdom af ukendt årsag, det er en musefældeklausul, hvor man så faktisk kan gøre noget, hvis man bliver enige om, at det her det ser slemt ud, selvom det ikke er en af de sygdomme der. Og hvad er det så, de kan gøre? Ja, de kan så om at gøre rigtig meget. De kan kræve undersøgelse af patienter, indlæggelse, isolation, behandling, vaccination, desinfektion. De kan udstede forbud mod at arbejde i levnedsmiddelvirksomheder, og de kan forbyde offentlig transport, salg af fødevarer osv. osv. Så de har ret store beføjelser. Det er også derfor, det er en politimand, der sidder i spidsen. Derudover det system, som det hele så bygger på, det er, at vi har nogle anmeldelsespligtige sygdomme, en hel masse alvorlige sygdomme, som man er forpligtet til at anmelde både, i det her tilfælde, både telefonisk og skriftligt. Så får myndighederne besked om det, og de kan gå i aktion. Så har man nogle andre sygdomme, hvor man kan nøjes med at anmelde dem skriftligt. Det her det er så blevet lidt forældet ovenikøbet, fordi vi har i dag fået en mikrobiologisk database, der gør, at man faktisk kan følge alle infektioner i hele Danmark. Alt, hvad der bliver målt i laboratorier, går ind i en database, så kan man se præcis, hvor mange tilfælde af diarré har der været i sidste uge. Der kan jeg lige så godt sige, at hvis der er noget, vi kan være stolt af i Danmark, så er det det system, vi har på det felt. Vi er simpelthen helt i top i verden. Så det kan man godt være stolt af. Internationalt, der skal vi så også samarbejde, og vi er forpligtet til i fællesskab i forbindelse med WHO at bekæmpe og indberette alle public health trusler af international betydning. Og det gælder jo altså ikke kun sygdomme, det gælder også, hvis der er radioaktivt udslip eller andre ting. Og det har vi forpligtet os til at gøre. At der så er lande, for eksempel Kina og sådan nogen, der glemmer det lidt en gang imellem, det kommer vi til, når vi kommer til SARS. Så samarbejder vi også i Europa. Og vi har også et samarbejde med institutioner som Serum Institut, der samarbejder med lignende institutioner i andre lande.
Infektionsbilledet er ikke stabilt, og det betyder, at vi skal være forberedt på det uventede. Og jeg har moret mig med at se på nogle af de sygdomme, som jeg har stødt på i mine 40 år som på Serum Instituttet. Nye sygdomme, som ikke var der, eller ikke var jeg kendt, da jeg startede på Serum Instituttet. Og listen er meget lang, og der står selvfølgelig AIDS og SARS og alle det der, vi kender. Men der er også mange andre. Og det, der er vigtigt at forstå også, det er, at 50-75% af de nye sygdomme, de kommer faktisk fra dyr. Dyr, der smitter mennesker, de er såkaldte zoonoser. Og det er influenza også. Det kommer vi jo ind på. Jeg vil så gå over til og give et eksempel på en af de nyere trusler, som vi har stået over for, og som vi heldigvis kontrollerede, nemlig SARS. SARS, det var den første infektionssygdom i det 21. århundrede, og den fik en enorm betydning og har det stadigvæk på hele den måde, vi tænker på. Og den var også en wake-up call på, at ting kan altså ske meget hurtigt i en moderne verden. Sygdommen kan brede sig meget hurtigt. Det fik en del opmærksomhed i aviserne. Men hvad var det, der skete? Der skete det i november måned 2002 i Guangdong-provinsen i Kina. Det er den provins, der grænser op til Hongkong. Der er der en epidemi af atypisk pneumoni, som er mærkelig. Den rammer også personalet. At den er atypisk, det betyder, at man kan ikke dyrke nogen bakterier. Det er bare det, det betyder. Og der er også nogen, der dør. Først den 11. februar laver WHO en rapport omkring det, fordi kineserne sidder trygt på oplysningerne omkring det her. Den 21. februar der besøger en kinesisk læge Hotel Metropole i Hongkong, og de her 4-5 måneder efter, så har vi 8.000 SARS-tilfælde og 800 døde i 32 forskellige lande. Den her læge fra Guangdong, han har passet patienter med den her mærkelige lungebetændelse. Han flytter ind på hotellet der i rum 911. Han er SARS-syg, og han smitter nogen. Det kommer ind på bagefter. Og derfor spreder smitten sig ud til andre steder, og så ender den endelig med at WHO laver det, der hedder Global Alert, og det er altså højeste risikogruppe for en epidemi. Men skal vi lige se, hvad det var, der skete på det der hotel? Det kan jo godt få til at løbe lidt koldt ned ad ryggen på en. Denne person, han kommer fra Guangdong-provinsen og flytter ind på hotellet. Han bliver indlagt i Hong Kong på hospitalet i Hong Kong. Og på det hospital i Hong Kong, der lykkedes det ham at få smittet 96 sundhedsarbejdere. Men ikke kun det. Der er også to andre fra hotellet, som også kommer ind på det pågældende hospital. Derudover er der en patient, også fra hotellet, som altså er blevet smittet af ham af. Han rejser til Vietnam, og han giver anledning til at smitte 37 sundhedsarbejdere i Vietnam og 21 andre tætte kontakter. Så er der CDRE. De har boet på hotellet, de flyver til Singapore, og der starter de en epidemi i Singapore med adskillige tilfælde. Så er der ILRM, de tager til USA, der lykkes det at inddæmme epidemien. Og så er der K, som tager til Irland, der sker heller ikke noget. Og så er der F og G, som er en kinesisk familie, som bor i Canada, de tager til Canada, og de laver en stor epidemi i Canada, som jeg går ud på. Hvad har disse mennesker til fælles? De har været på det hotel på en gang, hvor ham, personen fra Kina, er gået igennem. Ellers intet. De har ikke været i kontakt med ham, de har ikke trykket ham i hånden, de har ikke noget som helst. De har bare været samme sted, hvor han har været. Den måde, man ser SARS meget kort, det er, at SARS er en lungebetændelse, som viser sig med feber og hoste, og så kan lungebetændelsen udvikle sig så kraftigt, at man slet ikke kan få vejret, og at man til sidst dør.
Den måde SARS spredes på, den smitter faktisk først, når personen har symptomer, og det er så en dråbebåren infektion. Og det kan jo ligesom sige, at SARS, siger man gennemsnitligt, måske kun smitter 3-4 en SARS-patient. Men dem, der er rigtig syge, de kan altså smitte uendelig mange, hvis de er i kontakt med uendelig mange. SARS'en var sådan, at 70-80% de blev raske, 20-30% blev alvorligt syge, og 15% dør af ud af alle, der bliver smittet med SARS. Og der er ikke nogen behandling, man kan putte dem i en respirator, og så må man se, hvordan det går. Man fandt ud af, at SARS det var en coronavirus, og coronavirus det er noget af det mest fredelige i verden, troede vi. Det var sådan en virus, som giver lidt forkølelse. Men efter SARS har man fundet ud af, at coronavirus også er anledning til noget, der hedder MERS. Det er sådan noget, man får af kameler nede i arabstaten i det område, og som også giver anledning til en meget svær lungebetændelse. Historien med SARS-virus og coronavirus er, at man mener, at den stammer fra flagermus. Den har så smittet desmerkatte. Og desmerkatte er jo ikke sådan det mest almindelige, kan man sige, men de bliver altså er en stor delikatesse i Guangdong-provinsen. Det er desmerkatte, der hænger der. Og så er smitten kommet den vej ind i provinsen i Guangdong, og så har vi hele balladen. Hvem var i risiko? Ja, det var der mange, der var. Men først og fremmest tætte kontakter og sundhedspersonalet. Der var også en boligblok i Hongkong, hvor smitten spredte sig, og 321 fik SARS. Man ved ikke, man tror, den spredte sig via kloakken, via aerosoler fra kloakken, fra nogle smittede syge patienter. Og jeg vil også sige, I skal også tænke jer lidt om, når I går i flyvemaskinen, flyver en flyvemaskine. En 72-årig mand, der fløj hjem, han lykkedes der på flyveturen at smitte 22 passagerer og 2 besætningsmedlemmer. Og det spredte jo så smitten mange andre steder. I Toronto der blev sundhedspersonalet smittet, og det gav anledning til en stor epidemi, og med rigtig mange fra sundhedspersonalet, der blev smittet. Og man troede lige, man havde fået styr på den, og det havde man så ikke, og så kom der en pukkel til. Og det viser jo bare, at selv i et land, som er så højt udviklet som Toronto eller Canada, der kunne man ikke styre den her SARS-epidemi, indtil man fandt ud af, hvad man skulle. Der kom en SARS-patient ind på en intensiv afdeling derovre i Canada, og der var 9 personer på stuen, og 9 personer blev smittet. Og de havde masker på, og men de skulle intubere patienten, altså putte rør ned i halsen på vedkommende. Så hele SARS-epidemien den blev så overstået på ganske få måneder, og man har ikke rigtig set noget til den siden. Og ingen ved hvorfor. Men vi ved godt, hvorfor den forsvandt. Den forsvandt, fordi man fandt ud af at isolere de patienter, der var smittefarlige, og holde dem isoleret. Og så kunne man styre epidemien. Derfor var vores strategi i Danmark den samme: hurtig identifikation af patienterne, undgå smittespredning, kontaktopsporing og information. Og SARS betød, at vi i Danmark fik oprettet moderne isolationsstuer. Det havde vi ikke tidligere. Fordi den var så smittefarlig, at man kunne ikke bare nøjes med at sætte folk ind på en almindelig stue. Ja, så er det tid til influenza. Og har vi 20 minutter. Og det er også fint. Influenzaen, der er 3 forskellige typer influenza hos mennesker. A, B og C. Og det er A og B, som vi kan interessere os mest for, når det drejer sig om sæsoninfluenza. Og det er A, vi kan interessere os for, når vi snakker om pandemi. Sæsoninfluenzaen, den er karakteriseret ved, at når vi får sådan en sæsoninfluenza, så er den ca. 20% af alle børn og 5% af alle voksne, der bliver angrebet. Og grunden til, at der ikke er flere voksne, det er, fordi nogen har mødt noget lignende tidligere. Børnene er der nye børn, og de har jo ikke mødt den. Som jeg sagde, er den pandemiske influenza, det er altid type A. Og så har der derudover været nogle dyreinfluenza, som heldigvis ikke har kunnet smitte fra menneske til menneske. Den har kun kunnet smitte fra dyr til mennesker. Og den har vi stadigvæk. Det er fugleinfluenza H5N1
Og der har der været siden 1997 430 tilfælde og 262 dødsfald. Men den smitter ikke fra menneske til menneske, kun fra fugl til menneske. Influenza-virusen, den har på sin overflade en receptor, der hedder hemagglutinin. Det er den, som er vigtig, fordi det er den, der skifter, og det er den, der er årsag til, at influenzaen, en af årsagerne, væsentligste årsag til, at der kan opstå helt nye influenzatyper, det er, når den HA, den bliver udskiftet. Så har vi ikke noget immunforsvar, og så kan virus sætte sig fast. Ja, det andet, der er karakteristisk ved influenza, det er, at den har sådan nogle segmenterede gener, og den elsker den at bytte ud med andre influenzavirus. Det foregår i en vært. Oftest kan det for eksempel være en gris, der får to forskellige influenzavirus på samme tid. En fra bundemanden og en fra en fugl, og så kan genomerne kombineres. Og jeg tror, jeg springer det over, fordi det er ikke så vigtigt. Det vi kigger på nu, det er sæsoninfluenza. Og der kan I se de her topper. Når de toppene kommer op over den røde linje, så har vi en epidemi. Og de kommer sådan hver tredje, fjerde år. Og de senere år synes vi nok, nu går den her, det går op til 2005. Jeg tror, de senere år, at det nok ligner det lidt mere. Det er sådan, at hver anden tredje år, at vi har en epidemi. Så det, der sker med influenza, det er, at den smitter som sagt fra en dag før og til fem dage efter sygdomsdebut, og den angriber de her 5-20% og varer 4-6 uger. Den medfører en dødelighed på mellem 20-50 per 100.000 indbyggere. 90% af dødeligheden er hos ældre mennesker. Det her, det er de seneste års influenzaepidemier, markeret med forskellige farver. I kan alle sammen se, at de ligger i vintersæsonen, hen starten omkring uge 50, og så sluttende derhen tidligt på foråret i uge 18. Og den gule kurve, det er influenzaepidemien, vi havde sidste år, og I kan se, det var en ordentlig mobbedreng, og det er antal personer med påvist influenza, som er Y-aksen. Og det var meget mærkeligt, fordi en tredjedel af den var en A, og A-influenza, og to tredjedel var B-influenza. Og B-influenza plejer ikke at være så alvorlig, men det var den. Den havde en overdødelighed på 1700 personer, og det var igen primært ældre, der døde. Hvis vi ser på dødelighed af sådan en influenzaepidemi, så kan vi jo se her, at det er de ældre især, der dør, og overdødeligheden er her markeret med sort. Det er den sorte top ovenpå. Og I kan se, at det er begynder at tage fat der på 60-årsalderen. Udover det, at personer, der har et svækket helbred, kan selvfølgelig også, kan det også gå skidt med influenza. Hvis de har for eksempel transplantationspatienter eller andre ting, så kan det også gå skidt. Og den årsagen til den her epidemi, det er, at HA-genet, det ændrer sig, det der koder for den der receptor, det ændrer sig en lille smule, så receptoren ændrer sig en lille smule, og så kan det gamle immunforsvar kan ikke kende receptoren, og så kan virus sætte sig fast, og så kan vi få influenza. Og så kan man også sige, at der sker også det, at når der går noget tid, så falder ens immunitet, og så kan den gamle influenza igen få plads. Det kan også være en af årsagerne til, at man kan få influenzaepidemien. Vi anbefaler jo vaccination mod influenza, Sundhedsstyrelsen, og det er jo selvfølgelig risikogrupper, især folk med kroniske sygdomme, som lungesygdomme, hjertekarsygdomme og diabetes. Det er gravide og nogle med immundefekter. Og så andre sygdomme, som lægen tror og mener, kan være skidt, med, når man har influenza. Og der er vaccinen jo gratis. Er vaccinen god? Nej, den er ikke særlig god. 50%, når den passer. Men den er bedre end ingenting, og specielt for de ældre. Så går vi over til at tale om influenza-pandemien. Og der har vi jo de her billeder fra 1918, præcis i de her dage. Og i øvrigt, når jeg lige hørte om 1. verdenskrig, så slog influenzaen flere amerikanske soldater ihjel, end der faldt i krigen i 1. verdenskrig. Men de kom jo også sent ind i krigen, kan man sige, amerikanerne. Så det er altså kun de amerikanske soldater.
Man har kendt de her pandemier beskrevet siden år 1500. I influenza betyder jo indflydelse, og det er jo, når det er tilbage fra år 1500, så er det selvfølgelig indflydelse fra planeterne og stjernernes stilling. Og de sidste 100 år er der beskrevet 6 pandemier, og 50% af befolkningen bliver typisk angrebet. Og man kan ikke forudsige, hvornår den næste pandemi kommer. Alvorligheden og aldersgrupper, der bliver hårdest ramt, varierer også. Og tid på året varierer også. En sæsoninfluenza hedder det jo. Den kommer altid om vinteren. En pandemi kommer meget ofte om sommeren. Og det må jeg ikke spørge om. Jo, det må jeg godt, men jeg kan ikke svare på, hvorfor. Det, der er problemet med pandemien, det er, at vaccinen vil ikke være til rådighed, når pandemien rammer, fordi det er en ny influenza, og det tager 6 måneder at lave en vaccine. Så ofte står vi uden vaccine, eller så kommer vaccinen først sent. Af de 6 seneste pandemier, der synes jeg, det er værd at nævne den russiske syge, som var i 1889. Den var faktisk også ret slem, med 5.800 dødsfald, svarende til 14.500 i dag. Så kom den spanske syge med de rigtig mange dødsfald. 15.000 danskere døde, svarende til 27.000 i dag. Og så havde vi den asiatiske influenza, den i 57, og Hongkong-influenzaen. Og så den russiske influenza fra 78, og så den mexicanske influenza. Og Hongkong-influenzaen og den mexicanske influenza, de er der stadigvæk. Det er dem, der cirkulerer, kan man sige, i øjeblikket. Altså H3N2 og H1N1. Og så er de selvfølgelig ændret sig siden. Og som sagt er årsagen til, at der kommer sådan en pandemistamme, det er et totalt skift af HA-antigenet, og så der er lille eller ingen immunitet i befolkningen. Det her illustrerer, hvordan Hongkong-influenzaen opstod. Man kan se, at den bestod af noget fugleinfluenza, nemlig en H3N1 eller andet, som vi ikke rigtig ved. Og den blev så kombineret med den asiatiske influenza, som hed H2N2. Og så fik vi en H3N2, hvor H3'et stammede fra fuglen, og N2'en stammede fra den asiatiske influenza. Og den mix har formentlig foregået i grise. Og derfor tror vi også, at et af de steder, hvor influenza kan opstå, er i hvert fald der, hvor man har mange grise, det har man blandt andet i Kina. Den spanske syge ved vi ikke helt præcis, hvordan den er opstået. Muligvis er den kommet direkte fra fugle og så slået sig ned i mennesker. Den spanske syge, ja, den forårsagede jo dødsfald på mellem 20 og 100 millioner. Vi ved det ikke bedre, fordi mange lande 1918 havde ikke så god styr på deres befolkning, Kina og Indien og sådan nogle steder. Og der var dødeligheden nogle steder meget høj. Ikke så høj i Kina, men i Indien var den. Og man regner med, at en tredjedel, det vil sige 500 millioner af jordens befolkning, blev syge. Det, der var karakteristisk for den, den kom også i Danmark i 3 bølger. Den første bølge kom juli måned, og den havde en lav dødelighed. Det er dødeligheden op ad y-aksen. Den anden bølge kom i oktober til december og havde en meget høj dødelighed, og så var der sådan efterslæb hen i februar og april. Og det man kan se, det er på den øverste kurve her, der har vi den normale dødelighed af influenza og lungebetændelse. Den ligger her, og det er så op igennem aldersgrupperne. Og så har vi så under den spanske syge, kan I se her, der var en ordentlig dødelighed her. Og den dødelighed var hos forholdsvis yngre mennesker, det er 25-årige. Og dødeligheden, den bevirkede det, at den forventede middellevetid faldt med 10 år det år i 1918 og 1919. Heldigvis blev det ikke ved. Det gør det jo ikke med influenza. Den spanske syge havde vi også beskrivelse af fra Danmark. Den kom til Edsminde. Det kom først i juli 1919. Der kom brød influenzaen så ud. Og efter at skibet var kommet derop, 3 dage efter skibet var kommet, så var der influenza over hele Edsminde.
Og 90% af befolkningen eller mere blev ved kolonistaden blev angrebet samtidig. Og man kendte kun til to kvinder mellem 40 og 50 år, som gik fri. Dødeligheden var 2%, eller 40 ud af 200. Og det er en dødelighed, der svarer til den dødelighed, vi har også af influenzasyge i København, omkring 1-2% af den spanske syge. Så har jeg været i Serum Instituttets arkiver, og der lå en meget sjov opgørelse over spanske syge blandt ansatte i Ilums og Magasin. Det er epidemiologi, det her. Og der havde man så gjort op, hvor gamle var de, og der var i alt 2.000 ansatte der, og så man, hvor mange syge der var, og hvor mange syge der var i procent i aldersgrupperne. Og man kan se, at den under 20 år, der blev 50% syge. Så var det 46%, 38%, 18%, og så derefter, fra man var en 50 år frem efter, der var der ikke ret mange, der blev syge. Og af dem over 70, der var også kun 3, der var 0, der blev syge. Mellem 61 og 70, der var der 20, der var 5, der blev syge. Og så kan man jo spørge sig selv om, hvorfor blev de ikke syge? Vi siger jo lige her med sæsoninfluenzaen, der er det jo, der er det de gamle. Her var det de unge. Og den eneste bedste forklaring er, at de gamle har mødt en influenza i deres tidligere i livet, som har givet en delvis beskyttelse. Der er vel nogen, der også vil spørge om, hvorfor var den så farlig? Og der har man jo gået ind og gravet i lig op i Alaska og andre steder og isoleret influenzavirus, eller influenzavirusgenom, fra døde af spansk syge, som har ligget tørt og koldt, som man har kunnet det. Og så har man kunnet manipulere det her på forskellige måder. Man har kunnet sætte hele genomet ind i en almindelig influenzavirus, og så har man set, hvad sker der, når man gør det med forsøgsdyr, og så går det jo altså fuldstændig galt for de forsøgsdyr. De forsøgsdyr, der bare får en ganske almindelig influenzavirus, de har pæne lunger, og dem, der får det her, de går simpelthen til, og det her det drejer sig om non-humane primater. Og de får det, der hedder akut respiratory distress, det vil sige deres lunger. Det var ligesom faktisk med SARS. Deres lunger klotter fuldstændig til. Man finder enormt meget høje virusload i både øvre og nedre luftveje. Man finder det normalt kun i øvre luftveje hos almindelige influenza. Og man ser et fuldstændigt immunsystem, der går berserk. Og der bliver frigjort en masse cytokiner. Det er der nok nogle af jer, der ved, at jer, der yngre deroppe, hvad det er for noget. Men det er immunsystemets signalstoffer, som går fuldstændig berserk. Man har også kunnet pille de enkelte gener ud af det og sagt, hvis vi nu tager HA-genet, altså det, der binder sig, hvad vil nu, hvis vi kun sætter det ind, hvad sker der så? Så dør de også. Sætter man kun genet ind for polymerasen, det er den, der omdanner RNA til DNA, så dør de også. Så det var altså, om man så må sige, en konstruktion født i helvede, den her spanske influenza. Kan vi få sådan en igen? Ja, det kan vi godt, og derfor må vi jo have beredskabsplan. Og vi har en beredskabsplan i Danmark, det har man internationalt også, omkring influenza. Pandemisk influenza, og WHO opererer med forskellige faser. Og i fase 1-3, der ser man kun nogle dyreinfektioner af forskellige art. Det er sådan en situation, vi er i dag, hvor man kan se forskellige influenza i dyr og sådan nogle ting, og så har vi sæsoninfluenzaen. Og det er godt at bruge den til planlægning. Og så begynder man at se smitte mellem mennesker, så slår man jo alarm, og så kører hele det her system. Og hvad er det så, influenzaberedskabet går ud på? Ja, der er jo det internationale samarbejde, så har der en pandemiplan, som jeg sagde om, hvad skal vi gøre? Overvågning af influenza hos dyr og mennesker er jo meget, meget vigtigt. Så der er tæt samarbejde med veterinærerne. Og det er også derfor, at man er helt oppe at køre, når man finder en død svane med en væmmelig influenzatype i sig, fordi er det en, der kunne gøre skade på mennesker. Og så har vi jo også prøvet noget på EU-området på det her felt. Og nu er jeg ikke, fordi jeg vil politisere eller sige, at Brexit måske er en god idé,
Men i 20 år er det ikke lykkedes at blive enige om at finde ud af, hvordan man skal lave en influenza-garanti til befolkningen i EU-regi. Så vi har tegnet en selv i Danmark. Vi overvåger influenza meget intensivt, og vi har en række forskellige meldesystemer. Praktiserende læger i sæsonen sender influenza-virus ind, når de ser influenza. Vi har vagtlæger, det er et fantastisk system. Alle vagtlæger, der kommer ud, de har en rubrik, og hvis de ser og synes, det er en influenza, det ligner influenza, symptomerne er karakteristiske, så krydser de bare af i rubrikken. Så kommer oplysningerne ind, og det vil sige, at vi geografisk ved hjælp af det her GIS, der kan vi simpelthen følge influenzaepidemiers udbredelse over Danmark. Og det vil jeg godt vise, men det gør jeg ikke, fordi så det tager en lille smule tid. Men det er et fantastisk system. Så har vi de laboratoriesystemet, som vi også får data for. Så har vi også lavet noget, der hedder Influmeter, hvor særligt aktive borgere kan rapportere ind, når de synes, de har influenza. Der har vi rigtig mange, der kommer der mandag. Så har vi, laver vi subtyper og resistensbestemmelser af alle influenzaisolater, så vi også kan finde ud af, om de er resistente, hvis det bliver nødvendigt at gøre det. Det andet, vi så også gør, det er også et dansk initiativ, og det kører nu, det har fået permanent bevilling, det er, at vi overvåger dødeligheden i Europa. Så europæiske lande rapporterer dødeligheden ind, og det eneste, jeg vil vise jer her, det er, hvis vi går ned på de her to kurver her, det er ældre hernede, og så er det over her henad. Og dødeligheden, det er, når den kommer op over den røde linje, så har du en overdødelighed, og den overdødelighed her, det er altså europatal, den afspejler influenzaepidemierne om vinteren. Jamen, ser man ikke noget ellers overdødelighed på sådan nogle kurver? Jo, når der er hedebølge i Sydeuropa, så ser vi i Sydeuropa overdødelighed. Det er også et rigtig spændende system. Hvad kan vi gøre, når epidemien rammer? Vi kan have et lager af Tamiflu. Det er et lægemiddel, man kan behandle influenza med. Vi kan sørge for at have en leveringsaftale på en pandemivaccine. Det har vi, men vi skal regne med, at det tager 6 måneder, inden den kommer. Så kan man begrænse social kontakt, lukke skoler, børnehaver. Det er man meget ikke ret glad for, fordi hvem skal passe børnene? Så kan folk jo heller ikke gå på arbejde og sådan nogle ting. Så det er ikke noget, man vil være glad for. Der skal det virkelig være slæb. Og man kan formentlig kun udskyde epidemien lidt. Men det kan også være vigtigt, hvis man venter på en vaccine. Og så er der de almene råd, som I kender, håndhygiejne og blive hjemme, hvis man er syg og den slags ting. Det var faktisk, hvad jeg ville sige om influenza. Så vil jeg slutte af med det her billede til sidst. Det er et billede fra USA. Og det viser dødeligheden fra år 1900 op til 1996. Og vi kan se her, at det her det er total dødeligheden, og vi kan se, at den falder fint herhen igennem. Og det passer med, at den forventede middellevetid der ved århundredeskiftet var 50 år. Det var jo faktisk sådan, at tuberkulose var dødsårsag nummer 1. Det glemte jeg at sige før. Tuberkulose var dødsårsag nummer 1 op til år 1900. En tredjedel af alle, der døde mellem 20 og 60 år, de døde af tuberkulose. Så kan vi se, at dødeligheden falder fint. Så kan vi se dødeligheden af infektionssygdomme. Bum, bum, den falder lige så fint. Den går lidt op herhenne. Det er AIDS-epidemien. Og så er der dødeligheden af alle andre ting, der ligger lidt mere stabil. Det skal man nu ikke undre sig over, fordi det er jo ikke sådan, at vi er udødelige. Så hvis vi ikke dør af infektionssygdomme, så dør vi nok af noget andet. Men det illustrerer jo meget godt, hvor meget det har betydet, at vi har fået styr på infektionssygdommene. Og det illustrerer måske også meget godt, at det nok er meget klogt også at have styr på epidemierne og pandemierne. Så det var bare det, jeg ville sige. Og I ser her selvfølgelig den spanske syge indflydelse på forventet middellevetid. Det er det ikke. Det er faktisk ikke middellevetiden. Det er mortaliteten per 100.000.